Mine damer og herrer, er vi ikke heldige med vejret? Og lov for guds skyld at droppe og købe en masse bajer op i danskvand op i teltene. Det går godt til godt formål. Pas lige på den gråhårede dame med kameraet dernede, det er vores mor. Ja. Mor, du skal godt tage noget tøj på, når du kommer ned. Ja, det går sgu ikke det der foran 10.000 mennesker. 10.000? Er der 10.000 hjemme? Vi kan sgu da ikke høre dem. Okay, fedt. Okay, prøv lige at se her engang. Kan I se den forstærker derhenne? Kender I den? Ja. Jeg har set den. Du har set den, Brander. Kender I den der... Kender I den der guitar der? Prøv lige at se her, hvem er den? Okay, med dem her. Bandet går i gang her. Michael Ferdt! Thank you.
Mission. Skal vi give Twins Mission og Michael Falk en ordentlig hånd? Giv dem et klap, så I løber.